Som også tidligere nævnt, så er flow vigtigt for os, og det har været det gennem hele projektet. Det skulle vi have løst. Vores interne transport skulle effektiviseres og automatiseres. I den her løsning har vi fået Routemaster til at understøtte det, og det vil sige, at hele vores interne logistik er i dag automatiseret, og vi skal ikke selv tænke, hvor skal tingene hen i næste proces. Det gør systemet for os. Det er helt fantastisk. Vores nye løsning er utrolig fleksibel, og vi kan planlægge, og vi kan få systemet, som sagt, til at tænke for os. Men skalerbarheden er super vigtigt for os, og det er den vækst, vi skal understøtte, det ambitiøse niveau, vi står overfor. Det kan understøtte vores nye fabrik, og det her det er skalerbart. Det er faktisk så let, at skal vi have yderligere kapacitet til, så køber vi en MIR, sætter den ind i setup'et, og så er vi kørende. Udover flow og effektivitet, så må vi sige, at vores arbejdsmiljø vægter vi højt hos DEIF. En af de ting får vi også opfyldt i det her nye setup. Vi har fået nogle fantastiske arbejdsborde, hvor at vi indstiller efter hver person, og varerne flower til vores medarbejdere og flower igen derfra. Når hver proces er færdig, ja, så kommer vores MIR og henter vores produkter, det vil sige, at vores medarbejdere har heller ikke tunge løft og flytter fra sted til sted, som vi tidligere gjorde. Det er et vigtigt parameter for os, at vores arbejdsmiljø er i højsædet, og det er vi super tilfredse med. Vores anbefaling til Sigma-Net og Grav skal også understreges, at tidsplaner er de utrolig dygtige til. Vi havde en ambitiøs tidsplan, og ambitionsniveau det var højt. Det kan jeg skrive under på. Men på grund af nogle uheldigheder kom vi også lidt sent i gang, men fastholdt, at tidsplanen skulle gennemføres sådan, at vi stod live med en fabrik 4. januar 2024. Det gjorde vi, og det skal de have stor ros for. De har virkelig arbejdet ambitiøst og flittigt ind i det her, for at få det til at gå op for dig, hvilket jeg har stor respekt for og sætter rigtig stor pris på.